At være et Guds barn er at have et sted, hvor man hører til. Et sted, hvor man kan komme med alt, hvad der sker i en, hvad man føler, hvad man tænker. Og så vide, at man bliver set, lyttet og accepteret. Hvor er det så, vi bliver Guds børn? Jamen, det bliver vi jo. Den dag, vi bliver døbt. Og netop i dåbsritualet ligger der jo de her helt klare ting omkring det, hvor Jesus i teksten fra Markus evangeliet siger, at den, der ikke tager imod Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Alle mennesker har normalt to forældre, en far og en mor, som plejer at tage vare om deres barn og give det et så godt og trygt opvækst, som det nu er muligt her i den verden, vi lever i. Men kristne mennesker, døbte mennesker, har faktisk en ekstra far, vores Gud i himlen. Han er vores far, og derfor er hvert enkelt menneske jo også et Guds barn. Altså noget af det, som er fantastisk i kristendommen, det er, at vi taler om Gud som en far. Vi taler om, at vi er Guds børn, og vi har en far. Altså, det er der er en godhed mellem Gud og os, og en omsorg og en glæde over os i det her Gud-far-begreb, som er helt specielt i kristendommen. At være et Guds barn er at have et sted, hvor man hører til. Et sted, hvor man kan komme med alt, hvad der sker i en, hvad man føler, hvad man tænker. Og så vide, at man bliver set, lyttet og accepteret. Man bliver mødt med kærlighed, men også med en vejledning om, hvordan man måske kunne gøre det anderledes og bedre en anden gang. Guds barn, det er det stærkeste billede i Bibelen i det Nye Testamente. Udover Jesus selv, selvfølgelig, men han er jo netop også Guds barn. Men det, at vi andre, vi mennesker, kan tillade os at kalde os for Guds børn, det er da helt fantastisk. At Gud kan sige til os, I er mine børn. Og grunden til, det er så stærkt, grunden til, det er så fantastisk, ganske simpelt, at den relation, som barn og far, mor, børn, forældre, billedet, det er ganske simpelt noget af det stærkeste udtryk for tilliden, trygheden, afhængigheden. Alle de positive ting, man kan sætte på. Og så mænd også nogle af de negative, som man dog alligevel ikke vil undvære. Opgøret med forældrene. Brokkeriet over forældrene over, at de opfører sig, som de gør. Fordi selvfølgelig hører det også med til at være barn, at man skal gøre oprør mod sine forældre. Men alligevel holde fast i den tryghed, det er at vide, at man altid er elsket. Oh.
Og samtidig så er det at være Guds barn også en vedvarende relation. Det er en kærlighed, som man kan stole på og vare ved. Kærlighed med mennesker kan let gå i stykker. Der er pludselig bedste veninde, der bliver fornærmet over en lille ting, man får sagt. Eller der er ægte folk, der bliver uvenner. Og sågar forældre, der ender med at slå deres børn ihjel. Så en menneskelig relation, den kører så længe, den kører godt. Men Guds kærlighed, den er altid. Så at være Guds barn, det er at vide, at man har et sted i livet, hvor man altid kan komme hen og henvende sig og høre til. Betydningen af det, at være Guds barn, som kalder Gud for sin far, det tror jeg for alvor gik rigtig op for mig sidste efterår, da jeg mistede min egen far. At erfare, at opdage, at den her selvfølge, som det er at have en far, at have sine forældre, lige pludselig ikke længere er nogen selvfølge. Det ved man jo godt, men det at opleve det lige pludselig, det er så voldsomt, at man slet ikke kan forestille sig det på forhånd. Og så at kunne holde fast i det billede af Gud som en far, at det er en tryghed, som man aldrig skal miste. Det at man er hans barn altid, og han vil være der altid. Det er godt at vide det. Gud er vores far. Så når man indimellem taler om det med at være far, så tænker vi meget tit på måske sådan lidt en blød type, men det er ikke bare det, der ligger i, at Gud er vores far. Fordi den Gud, vi tror på som kristne, er jo også en mægtig Gud, en stærk Gud, en Gud, som har skabt himmel og jord, en Gud, som er det ondes fjende, en Gud, som har bekæmpet døden, en Gud, som er uudgrundelig for mennesker. Og samtidig vil den Gud være vores far. Det er ikke en blød mand, vi har som far. Det er en stærk far. Det er en almægtig far. En far, som har skabt os, og som elsker os ud over alle grænser. Og der, hvor det kommer tydeligt frem i kristendommen, måske i forhold i modsætning til i andre religioner, det er, at den far, som er så stærk og så mægtig, han er så kærlig og så nærværende og så omsorgsfuld i menneskers liv. At man ved med sig selv, at man er et Guds barn, det kan have den betydning for ens liv, at man slapper af i sit liv, at man lever i det sådan, som det er, at man accepterer det, som det er. Og at man ikke bebrejder sig selv alle de ting, der måske ikke lige lykkes for en. Men i stedet for siger, jamen det er så sådan, det skete, det er sådan, det var. Det er sådan, jeg reagerede. Og det er okay. Hvis der er ting, der skal gøres godt igen, så må man gøre det. Men man behøver ikke gå hele sit liv og bange sig selv i hovedet med alt det, man har fået gjort forkert. Fordi der er den her tilgivelse henover hele ens liv, som gør, at man kan hvile i det. Og på den måde behøver man ikke være bange for alt, hvad man gør. Og man kan ligesom bedre kaste sig ud i det. Og tit, hvis man ikke tør kaste sig ud i ting, så ender man med ikke at gøre noget som helst. Og det kan være lige så galt, som det, man eventuelt kunne gøre forkert. Så det giver os vores frihed til at handle efter bedste evne. Og så på den måde leve sit liv fuldt. Vi har det jo helt tydeligt, for eksempel, når vi påkalder Gud i bøn, så gør vi det ved at tale til vores far. Altså, da Jesus beder fader vor, så er det jo far, han kalder på. Vores far, som er i himlen, det er ham, han beder til. Men det giver mening at bede til ham, fordi det er en almægtig Gud, som er vores far.
Hvor er det så, vi bliver Guds børn? Jamen, det bliver vi jo. Den dag, vi bliver døbt. Altså, det er et under, der sker, når man bærer et barn ind i kirken. Og lægger det barn i Guds hænder, som man gør det i dåben. Der sker, det er et fødselsbillede, man bruger. Altså, ligesom da jeg blev far til mine børn, så tog jeg telefonen og ringede rundt til folk og sagde, nu er jeg blevet far. Og man kunne næsten gøre det samme med dåben, ikke? Man kunne råbe det ud og sige, at nu har det barn fået en far, men en far i himlen. En far, som har omsorg for os. En stor far. En, som vil have med os at gøre. Man bliver et Guds barn, når man bliver døbt. I dåben, der bliver man vasket ren for den syndighed, som alle mennesker besidder. Ikke sådan, at den forsvinder, men sådan, at man ved, at man er tilgivet den. At man netop kan komme til Gud og møde den her forståelse og accept lige meget, hvad der sker i. Og at det sker i dåben, er også en understregning af, at det er en gave. Fordi i Danmark, der bliver vi jo døbt, når vi er små børn. Og der har man endnu ikke kunne præstere noget. Man har ikke kunne gøre sig fortjent til Guds kærlighed. Og det er en ret vigtig pointe i kristendommen, at man ikke kan gøre sig fortjent, men at man får det som en gave. Så enhver tanke om, at nu har jeg ikke fortjent den her kærlighed længere, den kan man godt skyde ud af hovedet igen. Fordi man kan vise tilbage til, at jeg fik en gave, og det er min. Der er ingen, der kan tage den fra mig igen. Først vil jeg gerne byde jer forældre velkommen med jeres lille pige her til barnedåb. Og vi har netop sunget salmen, Herren strækker ud sin arm, små vil han velsigne. Og det er jo netop det, vi gør med menigheden og med jer for jeres lille pige. Så velkommen til det. Tak. Lovet være Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som i sin store barmhjertighed har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os bede en bøn. Kære himmelske far, vi siger dig tak, fordi du ved den enbårne søn, vor Herre Jesus Kristus, har givet os den hellige dåb, hvor i du gør os til dine børn, skænker os helligånden og syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag noget mod dette barn, som vi bærer frem for dit ansigt, indlem det i din menighed og bevar det i dit samfund, både her og hisset. Amen. Således taler vor Herre Jesus Kristus. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i faderens og søndens og helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Modtag det hellige korsets tegn for dit ansigt og for dit bryst til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede opstandende frelser, vor Herre Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Eva Christiansen. Eva Christiansen, forsager du djævelen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Og tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden? Og vil du også døbes på denne tro? Ja. Eva Christiansen, jeg døber dig i faderens og søndens og Helligåndens navn. Den almægtige Gud, vor Herre Jesu Kristi Far, som nu har genfødt dig ved vand og Helligånden,
og skænke dig syndernes forladelse. Han styrker dig i sin nåde til det evige liv. Han bevarer din udgang og din indgang fra nu og til evig tid. I som er forældre og I som er fadere, I kan i dag bevidne, at Eva er døbt i faderens og søndens og Helligåndens navn. Og I skal som forældre vide, hvad I skylder jeres lille pige. I skal oplære hende en kristne tro, fortælle en enkelt og jævnt om Jesus og de bibelske beretninger, bede en aftenbøn, synge en aftensang eller på anden måde drage omsorg for, at hun oplæres i den kristne tro. Skulle det ske, hvad vi bestemt ikke håber, at forældrene falder bort, før pigen er voksen, der skal I fadere, hvis det overhovedet er muligt for jer, drage omsorg for, at hun fortsat oplærer sin kristne tro og viser hende omsorg. Må Gud give jer alle sammen sin store velsignelse til denne meget vigtige opgave. Amen. Den store betydning af dette billede med at være Guds barn viser sig jo også i, at en af de vigtigste ting, vi gør i kirken med barnedåben. Og det er en af de allerbedste ting ved at være præst, det er at sidde ude sammen med de her familier, hvor de har fået et barn, og nu vil de have barnet døbt i kirken. Sidde og snakke om, hvad dåben betyder, hvad det betyder i deres liv, at nu skal deres barn døbes. Den beslutning, at de har truffet, at selvfølgelig skal deres barn døbes, og dermed også være et Guds barn. At de fejrer det, fordi selvfølgelig er barnet Guds barn, under alle omstændigheder, uanset om forældrene har taget sig sammen til at få døbt barnet eller ej. Men det at fejre det, og give barnet den gave, det er at vide, at det har den tryghed, den tro, det håb altid, at det er et Guds barn. Og netop i dåbsritualet ligger der jo de her helt klare ting omkring det, hvor Jesus i teksten fra Markus evangeliet siger, at den, der ikke tager imod Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Ikke som en begrænsning af at komme i Guds rige, men som en understregning af, at det at være barn er både ufattelig enkelt og så ufattelig svært. Det enkle er, at barnet har den styrke, at det kan tage imod. Det tænker ikke så meget over, hvad det skal præstere, men det tager bare imod sine forældres kærlighed, ligesom vi som mennesker tager imod Guds kærlighed. Men vi er jo så optaget af den her tanke om, at vi skal præstere hele tiden. At det bestemt ikke er så let. Kan det virkelig være rigtigt, at jeg får det her for ingenting, er ren og skær noget, hvor man bare må holde fast i, ja, det er rigtigt. Det er virkelig Guds kærlighed, det er Guds nåde, at sådan er det. Noget af det, jeg synes er allerstærkest ved kristen tro, det er, at man har det her med, at Gud er en far, og vi får lov til at være børn i det forhold. Selvom jeg bliver gammel en dag og så videre, så er jeg stadigvæk et barn i det forhold, altså i forhold til Gud. Og det er egentlig en stærk tankegang, at lige meget hvor gammel jeg er, så får jeg lov til at være barn der, for Gud er min far i himlen.
hvad er det så at være et barn? Jamen at være et barn, det er jo at være elsket. Det er jo at være tryg. Det er, at der er tilgivelse, når man gør noget, der er forkert. At der er en oplevelse af, at man hele vejen igennem er set som den, man er, og kendt som den, man er. Altså et barn er jo grundlæggende tryg i sine forældres nærvær og i vidsheden om, at der er nogle forældre, som kan rumme det barn, elske det barn og være der hele vejen. Og sådan er det også at være en kristen. For mig at være Guds barn, det er at være tryg og være i Guds hænder, at være tilgivet, at være elsket, at kunne løfte blikket mod himlen og vide, at der er frit den vej. Det er for mig noget med at være Guds barn.